Lige nu befinder vi os på jorden. Det er den eneste klode, der er fundet liv på i universet. Mennesker og dyr. Jorden ligger ca. 150 km fra solen og er dermed den fjerde planet i solsystemet talt fra solen. Den har en diameter på omkring 12.756 km. Det tager 24 timer for jorden at dreje rundt om sig selv. Og ca. 365 dage at dreje hele vejen rundt om solen. Derfor ser vi her på jorden, at et døgn er 24 timer, og et helt år er 365 dage. Jordens temperatur svinger meget. Den laveste temperatur, der er målt på jorden, er minus 89 grader, og den højeste er 56,7. Jorden har ca. 23,5 grader omkring den nordlige og sydlige vendekreds, og det gør, at der ikke er nogen årstider. I det første forsøg undersøgte vi nogle af jordens gasser. Her er vi i gang med at undersøge nitrogen. Og her ændrede flammen sig ikke. Da vores flamme slukkede med det samme ved kuldioxid, brugte vi i stedet indikatorvæske. Da vi havde tilføjet kuldioxid, ændrede det sig til en gul farve. Vi startede med at tænde tændstik og pustede derefter ud, og efterfølgende tændte oxygen tændstikken igen. Jordens atmosfære består af 98% kvælstof, 91% ilt og 0,03% CO2. Resten af procenten er andre gasarter. Hvis iltprocenten på 21% faldt, ville vi ikke kunne overleve, og dyrene ville ikke få energi nok til, at de ville overleve. Alt, hvad der befinder sig på jorden eller omkring jorden, er påvirket af tiltrækningskraft. Tiltrækningskraft kaldes også for tyngdekraft. Grunden til, at vi kan stå på jorden, og vi ikke bare svæver rundt, er, at tyngdekraften holder os nede på jorden. Det vi gjorde var, at vi tog 2 stykker papir med samme vægt. Vi krøllede det ene sammen til en kugle, mens vi lod det andet være, som det var. Derefter gav vi slip på de 2 stykker papir på samme tid, og opdagede, at det ene stykke papir, vi havde lavet om til en kugle, bevægede sig meget hurtigere gennem luften end det glatte papir. Grunden til dette er, fordi det glatte papir yder mere modstand i tyngdekraften. Universet blev skabt af det, der kaldes Big Bang for 13,7 milliarder år siden. Big Bang var en kæmpe eksplosion ud i rummet. Solsystemet blev dannet af nebulaen, som var en stor sky, som bestod af støv og gas. Den faldt sammen under sin egen tyngde, da den blev ustabil af en ukendt ydre begivenhed. Nebulaen blev delt op i nogle ringe, som blev til de enkelte planeter, blandt andet Jorden. Da Jorden blev samlet, blev der frigivet meget energi, som opvarmede Jorden op til 60.000 grader. Det meste gik jo tabt som stråling til rummet. Da temperaturen steg, var der små metalkorn, som smeltede og sigtede ned til jordens centrum, og der blev frigivet meget energi, som opvarmede jorden til 1400 grader. Herefter bestod jordens kerne af en jernlegering, mens silikaterne lå øverst og udgjorde kappen. I løbet af de næste få 100 millioner år blev der dannet en skorpe ved delvis smeltning af den ydre kappe. Der blev først dannet en stabil skorpe for 3.800 millioner år siden. Månen har i alt 4 faser. Det handler om placering i forhold til sol og jorden. Den første fase er nymåne. Der har månen lagt sig ind imellem solen og jorden. Månens mørke side er 90 grader vinkelret på jorden. Anden fase hedder tiltagende. Her bevæger månen sig lige så stille rundt bag jorden. Det gør, at månen er mere synlig. Tredje fase er fuldmåne. Her er månen mellem solen og jorden. Her er det den lyse side af månen, der er 90 grader vinkelret på jorden. Fjerde fase er aftagende. Det vil sige, at månen er foran jorden. Det gør, at jorden er mindre synlig. Måneformørkelse er, når månen bevæger sig ind i jordens skygge. Men måneformørkelse sker sjældent, da månen hælder lidt i forhold til jordens. Måneformørkelse kan kun forekomme, når der er fuldmåne. Månen vil aldrig helt forsvinde af syne under en måneformørkelse, fordi der altid vil være en lille smule sollys, som bliver reflekteret i jordens atmosfære. Der kan højst opstå 3 måneformørkelser om året, hvilket også er sjældent på grund af bevægelsen af jorden, månen og solen. Solformørkelse opstår, når månen bevæger sig ind mellem jorden og solen, så månen skygger for solen. En solformørkelse er meget sjælden og opstår kun ved nymåne, men der opstår ikke solformørkelse ved hver nymåne,
da månens bane omkring jorden hælder lidt i forhold til jordens bane omkring solen. Solformørkelse opstår ved 6. måned, men der mest som delvis formørkelse. Den sidste totale solformørkelse i Danmark var i 1851, og den næste er først i år 2142. En af grundene til, at de opstår så sjældent de samme steder er, at månen er så lille, at det kun er små områder af gangen, der kan se formørkelsen. I dette forsøg prøver vi at skaffe raketbrændstof af is, men i stedet for is brugte vi den flydende form for is, nemlig vand. Ved at sætte elektricitet til, kunne vi skille de to gasser, hydrogen og oxygen, fra hinanden. Her på billedet kan I se, at der er mere luft i den ene, end der er i den anden. Grunden til det er, at hver gang der er 1 oxygen, er der 2 hydrogen. Sådan. Sådan er det på jorden. Nu fjerner vi luften og gør trykket ligesom det er på Mars. Det vil sige 1/100 af, hvad den er på jorden. Nu prøver vi at fjerne... Kan du ikke tænde det nu? Så ser vi lige, hvad der sker. Er der nogen, der kan se, der begynder at ske lidt? Det bliver varmere. Det begynder at boble. Bliver det varmere nu? Det koger i hvert fald på et tidspunkt. Nej, altså. Man kan forklare det. Hvordan kan vandet koge uden at blive varmere? Ja, det er det. Det både koger og fordamper nu her, når trykket det falder. Allerede her bliver du at slukke på den. Tak. Nej, så er det lige varmt musik. Nu er det helt dumt. Ja, nu er det helt dumt, fordi at når vandet koger, hvad sker der så med det? Så fordamper det, ja. Så lukker vi luften ind igen. Er der nogen, der tager fingeren ned i kogt vand? Ja, det synes pas. Det er ikke varmt. Det synes det er helt ærligt, ja. Det er faktisk sådan, at hvis vi nu måler temperaturen nu her, hvad var den på før, kan I huske det? 27,2. Ja, så er den nu på 24,1. Så temperaturen er faktisk faldet. Men det vil sige, at når man tager vand, sætter det under meget lavt tryk, så koger det allerede ved omkring de her 25 grader og fordamper allerede ved 25 grader. Så når på Mars, at der er et tryk, som er 1/100 af jordens tryk, så vil det vand, der er på Mars, simpelthen fordampe allerede, når det når de her 25 grader. Hvorfor falder temperaturen i vandet så? Det kan vi lige tage bagefter. Hallo? Det er fordi, at når det så ikke koger mere, når du prøver luft til, så er det jo koldere. Ja, det er også fordi, at når det begynder at koge, så bruger det energi på at komme op og koge. Og den energi tager... Fuck, hvor er